apple sugar fun. Now the jingle hop has begun. Jingle, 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 fuck ud. Jeg tænder kameraet. Fridas Brody er okay. Jeg har det helt fint. Der er et vindmøl! Stopper du mig? Kom, gamle. Vi går ud og laver noget kaffe. Ja. Fucking up! Nu. Nu. Hvor fanden er du henne? Ud at søge arbejde. Ah, så vi har fået råd til Nissehøl. Ja, det lyder straks meget mere fornuftigt. Hvornår er du hjemme igen? Et par dage? Er du syg, eller hvad? Ja, det er sgu i orden, gamle. Så må jeg jo hygge mig her for mig selv. Farvel. Pikkhoved. Han fucking bare... Ukendt. Fridas Brody er okay. Jeg har det helt fint. Hvad er det, Mølle? For helvede, Tjernfø. Vi skal nok fange den gamle dreng. Hvad kan jeg gøre? Okay, nu lægger jeg mig fucking til at sove igen. Jeg er alligevel pisse træt, og det er ved at være sent. Håber jeg på at sprutte af i morgen og kan hjælpe mig.